Nogle vil jo mene, at du med Resurrecta manipulerer med en fuldkommen naturlig proces. Der er ikke noget naturligt ved at blive gammel. Alderdom er en sygdom. Han har været heldig med dig. Du er meget smuk. Tror du helt seriøst på, at det virker? Hvor gammel tror du, Ruben er? I starten af 40'erne. 61. Det er løgn. Kan du inte berätta lite om behandlingen? En mand som dig kan godt forstå, at jeg ikke kan afsløre mine metoder. Det er jo helt uacceptabelt. Du går ud og markedsfører en behandlingsform, der ikke er godkendt. Jeg prøver jo bare at skabe en lille smule begejstring. Du sagde, at kvinderne deltog frivilligt. Det var også planen. Det kunne så bare ikke lade sig gøre. Hvem er 14K? Jeg ville ønske, at du kunne lade være at blande dig. Stoler du ikke på mig? Det kommer nok til at gøre lidt ondt. Nej.